Jeg var egentlig på vej i seng, men jeg ryster over hele kroppen i det her. Jeg er så pissebange for Danny Kreuz og hans venner. Jeg er så pissebange med det her for Danny Kreuz og hans venner. For Danny Kreuz og hans venner. Altså, jeg ved sgu ikke rigtig, hvordan jeg kommer igennem det næste stykke tid med det her. Jeg frygter for mit liv. Jeg frygter for min og min families liv med det her. Jeg har en familie, jeg skal tage hensyn til, og jeg har sgu ikke lyst til at lave den stream i dag. Jeg har sgu ikke lyst til at lave de her 2 videoer, som jeg lige har uploadet. Det har jeg ikke lyst til, men jeg kan ikke rigtig sige noget valg med det her. Så jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre. Danny Kreuz har jo flere gange, du ved, altså han har jo troet mig rigtig mange gange, du ved. Han har troet mig til tavshed, han har troet mig til ikke at uploade de videoer. Han har troet mig til at tie stille og ikke fortælle sandheden om gamblingbranchen, om ham og hans venner og skattesvindel og dit og dat og dut, ikke? Altså, hvordan tror I, at Danny Kreuz, hvordan tror I, at han har tjent alle sine penge? Jamen, han tjener dem jo på kriminalitet, jo. Det er jo den dybe kriminalitet med dem her. Han har jo ikke noget business, jo. Han sidder og tjener til kasten på svindel og humbug, ikke? Altså, det er det jo, ikke? Så det er, jeg er ekstremt bange. Det er nogle store penge, vi har med at gøre her med dem her. De millioner, vi snakker om, så jeg er ekstremt bange. Jeg frygter for mit eget liv. Jeg tør ikke gå ud for en dør mere. Det tør jeg ikke med dem her. Jeg bliver nødt til også at melde Danny Kreuz til politiet med dem her. Jeg er virkelig, virkelig bange. Han har meldt mig, som sagt, men jeg bliver også nødt til at melde ham til politiet, fordi jeg er pissehamrende bange. Jeg har heldigvis mange gamle beskeder fra ham også, fra både ham og hans venner. Vi sad i dag i chatten, hvor hans ven Simo, ikke, som hedder på Twitch, Simo Goat, som han hedder på Twitch, skrev voldsomt, hvor han leakede min adresse i chatten, Simo. Ikke? Hans ven Rot sidder og skriver voldsomme ting i chatten. Hans ven Gram sidder og skriver voldsomme ting i chatten. Hans ven Sulefar sidder og skriver voldsomme ting i chatten. Jeg er virkelig, virkelig bange for alle de gutter, for Gram, Krøj, Sule, Simo, for jeg ved, at de vil mig og min familie det ondt. Så derfor så må jeg starte med at melde Danny Kreuz, og så må jeg melde alle de andre af hans venner, som skriver voldsomme ting til mig også, mine damer og herrer. Fordi jeg kan sgu ikke gå ud for en dør nogensinde. Det kan jeg ikke. Så ja, jeg må sende familien hen til et hemmeligt sted. Fordi at sandheden er jo også, at jeg er blevet generet rigtig, rigtig mange gange på min hjemmeadresse, efter den video kom op i november, altså i oktober, tror jeg det var. Var det det? Oktober, den video, der kom op, den leakede video, som Jackson uploadede på sin kanal, der har Danny Kreuz og hans kriminelle venner været hjemme på min adresse klokken 4 om natten, klokken 2 om natten har de været hjemme og bare råber, at de vil dræbe mig, du ved, ikke, igennem døren. Så derfor så, så det er ikke med min gode vilje, jeg har uploadet de videoer her, men jeg er presset. Jeg er faktisk, som om jeg ikke rigtig har noget at miste mere, du ved vel. Jeg har det, som om jeg allerede er død, som om jeg allerede er blevet dræbt. Og der er folk, der er blevet dræbt for mindre, ikke, end det her. Det er selvfølgelig skidt, men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med det her. Han er dybt kriminel, Danny Kreuz, og det ved I jo også godt. Han har ikke noget arbejde, han streamer ikke på Twitch, han laver ikke YouTube. Han laver noget shady business hele vejen igennem. Det gør han. Det er store kryptopenge, hvor der ikke bliver betalt skat. Han har også fortalt mig mange detaljer om, hvordan jeg kan tjene kassen. Og sandheden om Danny Kreuz også i 2003, da jeg fik mit første unban for Twitch. Kan I huske det? Der hvor vi har sat dig på den. Jamen det første, der skete, jeg fik unban for 3 år. Så skrev Daniel Kreuz til mig på Discord: Drake, vil du gerne tjene en masse penge? Så siger jeg, ja, det kunne da godt tænke mig, hvorfor ikke? Det er klart. Så introducerer han mig til den her kriminelle gamblingbranche, hvor skattesvindel og pizza lort, det kører på fuld hammer. Og han tilbød mig så de her deals, hvor han så ville få 15% af mine penge. Så hvis jeg tjener 100.000 om måneden,
hvilket er standard, jamen så ville han så få 15.000 hver måned. Og det var ikke noget, vi kunne forhandle, det var bare noget, han skulle have som minimum. Han startede med at sige 10%, men så efter han kunne se, hvor mange signers og hvor mange penge jeg tjente, så sagde han, nu skal du altså give mig 15%, sagde Daniel Kreuss, ikke? Så det er jeg er blevet truet til at give ham 15% på grund af det, og det arbejde, han lavede, der han har kontaktet nogen, for lavet en hjemmeside og sådan noget der, men ellers så har han jo ikke gjort noget andet. Han har skaffet det kontakten, og så har han bare siddet der ved. Så har jeg så skulle betale penge, og jeg skulle betale skat af den løn, som jeg, eller de penge, jeg har givet ham, der skulle så betale skat til. Han har ikke betalt skat, jeg har siddet og overført dem direkte til hans bankkonto. Han vil helst have penge i krypto, for dem kan man ikke spore. Det vil man helst have, men jeg laver ikke de der shady monies der, som han laver, som Harmsul, Graham, Plinko, Peter, Haug og så videre, laver de der helt store kryptopenge, ikke? Schulefang og så videre også, ikke? Så derfor så ja, jeg er blevet truet i mange år af Danny Kreuss, og nu gider jeg ikke mere, så egentlig besluttede mig ikke at melde ham, men nu hvor han også har meldt mig, du ved, jamen, så kan de så godt melde tilbage, og ikke... Og det kan jo så også være en forklaring til, at i retten, jeg er altså blevet truet rigtig meget igennem årene, og til sidst så er jeg så knækket under for presse, efter han også har opsøgt mig på min adresse rigtig, rigtig mange gange. Og husk nu, jeg er ikke selvmordstruet, og i de nærmeste fremtid, hvis han ikke har dræbt mig, Daniel Kreuss her inden for de næste timer, næste minutter, næste dage, 7-9-13, ikke? Ja. Så, altså, hvis han ikke har dræbt mig, jamen... Jeg tør ikke gå ud for en dør, mine damer og herrer. Altså, han kommer til at sende folk over til min adresse. Du ved, han har gjort det i så mange år, hvor han har instrueret folk til at komme hjem til mig, genere mig og min familie. Ikke? Jeg har et lille barn også, du ved. Og det er noget, han rigtig godt kan lide, at true familien. Det er noget, han fucking tænder på. Du ved, han er helt psykopatisk, Daniel Kreuss, ikke? Og det er derfor, han gik fuldstændig amok, jo. Kan I huske den der stream, vi lavede, mig og Danny Kreuss, hvor han sad med 10.000 viewers efter Jack Styles afsløring, så tvang han mig til at komme ind på Discord, og skriver han, Drake, nu kommer kraftedme ind og fortæller dem, at det er alt sammen med løgn, ellers så kommer der folk hjem til dig igen, der ved, han er helt psykotisk, ikke? Daniel Kreuss, ikke? En af de værste mennesker, jeg nogensinde har mødt, ikke? Så det er bare sådan lidt, hvis jeg bliver slået ihjel her i løbet af de næste par dage, jamen, så ved I, at jeg kan hjælpe politiet på vej med at ligesom finde min morder, ikke? Daniel Kreuss, ikke? Måske det kan ham, der gør det, men han har store penge, han har store kontakter i branchen, han snakker altid om sine rockervenner, og det er jeg selvfølgelig ekstremt bange for, ikke? Danny Kreuss og hans rockervenner. Så ja, jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal gøre med det her. Jeg er helt ude af skide, det er jeg. Jeg blev meldt til politiet for nogle gamle Discord-beskeder, jeg har skrevet, ja, det er rigtigt, jeg har sgu tabt sig uden, men det er fordi, jeg er presset, og jeg er blevet truet af Danny Kreuss, og jeg er blevet tvunget til at anskaffe, du ved, Content House. Det er jeg blevet tvunget til at anskaffe, fordi at Danny Kreuss har sagt til mig, at du bliver nødt til at flytte simpelthen. Du bliver nødt til at flytte væk fra familien. Det har han sagt til mig, du bliver nødt til at flytte væk fra familien. Og så har han sagt, nu skal du flytte hen på den her adresse, som jeg så skaffer til dig. Det vil jo sige, at contenthuset, det ligger jo et sted, som Danny Kreuss har beordret mig til at ligge. Så jeg skal jo streame nu i morgen, hvis jeg overlever, i Content House, hvor at Danny Kreuss jo kender adressen jo. Det er ham, som har hjulpet mig med at få det sted. Og der havde han jo lovet, at ham og Sebastian, de vil hjælpe med at betale for huslejen. Jeg har jo ikke råd til den husleje der, jeg skal betale husleje for 2 steder. Det er en ordre, jeg har fået af Danny Kreuss. Jeg var ude i dag og få nøglerne, ikke? Og der fandt jeg så ud af, at Danny Kreuss havde blokeret mit nummer. Og derfor så begyndte jeg allerede at ryste. Jo, han ved, hvor at det er. At det var ham, der foreslog boligen. Det var hans forslag. Hauge også skulle flytte med. Men Danny Kreuss kan ikke lide Hauge. Det er ikke hans type, så han
var egentlig også hans forslag, at Hauge ikke skulle med i Content House. Og så har Danny Krøjs lovet, at i Content House, der ville ikke være nogen, der kom hjem til mig og troede mig. Fordi Danny Krøjs ville rigtig gerne se VM med mig. Selvom han tror mig meget, så ville han gerne se VM med mig. Og sagde, nu skal vi fandme se VM til døden sammen. Det er VM-vilagen, jeg kommer forbi. Ikke? Og så videre, så videre. Ikke? Så ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Så jeg skal sidde og streame et sted, hvor at Danny Krøjs og hans venner vil opsøge mig hver dag og råbe ud foran. Altså, jeg vil ikke kunne være i fred for Danny Krøjs. Det er også, når jeg skal snakke med politiet om, hvordan gebærder jeg mig i området, hvordan ligesom skal jeg sætte noget overvågning op ekstra. Hvad kan jeg gøre, fordi at hans venner ved, hvor Content House ligger. Det skal han nok ligge alle steder. Det bliver chikane dag og nat. Så det er vigtigt, at jeg får meldt Danny Krøjs her lige så snart, at videoen er færdig til politiet hurtigst muligt. Ikke? Så jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg har lige betalt 62.000 kroner i indskud. Nogle penge, som Danny Krøjs og Sebastian havde lovet, at de ville dække. Ikke? Men det kommer de jo så ikke til efter dagens videoer, vel? Det kommer de jo ikke til, så derfor så kommer jeg ikke til at råd til det. Jeg bliver nødt til at opsige Content House med det samme og flytte Content House til en hemmelig adresse. Det kommer jeg ikke til at råd til, men jeg kan jo ikke være der. Det sted, hvor Danny Krøjs han har beordret mig til at være. Kan I høre, hvor sygt det er? Så jeg er fanget i en fucking lortesituation, og det jeg har gjort galt, det er, at jeg har skrevet nogle dårlige beskeder til Danny Krøjs på Discord. Det indrømmer, at jeg skulle tabe sutten. Det skulle beklageligt, det var jeg ønske, jeg kunne trække tilbage, men det kan jeg ikke. Så jeg skulle fanget i det nye Content House, hvor at Danny Krøjs og hans venner vil legit fucking dræbe mig i det nye sted. Og min familie kommer også på besøg der, så det er jo et helvede. Det er det. Men ja, jeg har fortalt min mor om det, jeg har fortalt min kone om det, jeg har fortalt dem om Danny Krøjs, jeg har fortalt dem om politianmeldelserne, jeg har fortalt dem om situationen, og min mor begyndte at græde, du ved ikke, Danny Krøjs kan godt lide at gå efter familie, det er noget han tænder på, han kan godt lide at gå hårdt til folks familie, det kan han godt lide, det er en form for magt han har i sin kriminelle verden, du ved ikke, jeg ved ikke hvad jeg skal gøre, jeg har ikke nogen der kan hjælpe mig med det. Jeg håber, politiet kan hjælpe mig. Nu må vi se, de plejer ikke at hjælpe så meget, når Danny Krøjs' tiskehold kommer hjem til mig, så politiet gør ikke rigtig så meget ved det, vel. De har andre prioriteter, de drabsager og så videre, de skal håndtere, ikke? Så ja, jeg frygter voldsomt for mit liv, og jeg kommer ikke til at tage de her videoer ned lige meget hvad. Det gør jeg ikke. Jeg er pisse bange for mit liv. Jeg er bange for mit liv, jeg er bange for min families liv. Alt er lort. Alt er kaos. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Danny Krøjs og hans venner vil dræbe mig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Ligesom han også vil dræbe Jackstein. Jeg kan jo aldrig streame igen, jo. Jeg må opsige Content House, og så må jeg stoppe med at streame. Danny Krøjs truer mig til tavshed. Det gjorde han sidst der truede han mig voldsomt. Det var derfor, jeg gik ud og lavede video, hvor jeg tog afstand til den der video sidst med Jackstein. Men alt i den video var jo rigtigt, jo. Så alt er lort, gutters. Vi må se på det. Husk, jeg er ikke selvmordstruet. Jeg vil gerne leve. Jeg er 38 år. Jeg håber, jeg har mange gode år endnu. Men Danny Krøjs og hans venner ved, hvor jeg bor. De ved, hvor Content House er. Han ved, hvor min familie bor. Han ved, hvor min mor bor. Jeg ved sgu ikke, hvordan jeg skal klare det. Der er sgu ikke rigtig nogen, der kan hjælpe mig med det. Jeg håber, politiet kan hjælpe mig med noget af det, så er der sgu ikke nogen, der kan støtte mig. Ja, det er hårdt. Så jeg håber, jeg overlever, men vi skal være ærlige. Så bliver jeg fucking skudt. Jeg får et fucking nakkeskud her en dag. Altså det gør jeg. Det er 100% stille og roligt, der ved ikke. Danny Krøjs, han betaler bare nogle kriminelle gutter, nogle store penge, og så fucking dræber de mig. Det gør han. 100%. Så både til politiet og til jer derude, hvis jeg bliver dræbt, så er det Danny Krøjs, der står bag, eller nogen af hans kriminelle gutter, eller en lejemorder, som han har hyret. Det er legit. Der, hvor vi er. Jeg frygter for mit liv, og jeg bliver dræbt en af de nærmeste par dage. Det
Det er 100% på, men vi skal jo alle sammen dø jo, så ja, det er jo det eneste, jeg kan trøste mig med, at vi alle sammen skal dø en dag. Om vi dør nu, eller om 50 år, det er vel i princippet ligegyldigt, men ja, noget værd lort. Ha' det godt, gutters. Jeg er ikke selvmordstruet, men jeg blev 100% dræbt af Daniel Krøjs her inden for de næste par dage. Det er 100%. Ha' det godt, gutters.